Jo. Fuck, det stinker. Kig på mig. Fuck, hvad det stinker. Hvad? Hvad? Gå nu væk, Adidas. Undskyld, man. Jo. Er det? Jo. Gå væk med dig. Lad mig lige sige noget. Jo! Hej og velkommen. Jamen, han laver Ja, jeg laver også en video. Det gør de også. Her der er en video, som I kan se. Så har vi... Jeg holder. Gå nu væk med dig. Jeg holder.